De rige mennesker i Danmark, det er jo dem, som bor nede på Strandvejen jo. Altså, der er råd til de store Ferrari'er og store biler og alt det der. Alt det dejlige der. Person med en høj indkomst og en høj uddannelse. I Danmark der er vi faktisk alle sammen rige. Men det er klart, at der er nogen, der sådan er rigtig rige. Men hvis man er rig i Danmark, så må vi vel snakke om, at man har adskillige millioner på kontoen. Så det er sådan, som jeg opfatter en rig. En rig person, det er en, der har mange penge. Et stort hus og en stor bil. En fattig person, det er en, som ikke har noget, som en bosedame, som render rundt ned i byen og ikke ved, hvad skal stille op med sig et liv. Og ja, en fattig person i Danmark, det kunne jo for eksempel være bosedame nede i Kolding. En person, som har en indkomst, der er 60% under den gennemsnitlige landsindkomst. Jamen fattigdom i Danmark, det er jo lidt svært, fordi at, vi får alle sammen mad hver dag. Men som jeg ser det, så er en person fattig, hvis han eller hun ikke kan lade sine børn gå til fritidsaktiviteter. Så er man fattig. En fattig person, det er en, der ikke har så mange penge og lejer et hus måske, eller har et lille hus og en lille billig bil. Om der findes fattige i Danmark? Ja, jeg har jo lige nævnt posedame nede i Kolding by, som jeg vil kalde fattig i hvert fald. Det vil jeg mene, men det er ikke sådan, det kan ses ud i det offentlige. Findes der fattige i Danmark? Ja, det gør det helt bestemt. Det viser tallene, og jeg synes også, at jeg støder ind i dem en gang imellem. Så det vil være løgn at tro, at jeg ikke gjort det. Men det er selvfølgelig ikke fattigdom, ligesom i Afrika. Jeg synes ikke, der findes fattige i Danmark, for alle har mulighed for at få mad og vand og et sted at bo. Jeg tror, at man tjener flere penge i de store byer i Danmark, f.eks. hovedstaden, end man gør i de små byer. På en måde, at folk i udkants Danmark, de har en gennemsnitlig lavere indkomst end dem i den centrale byer. Jamen økonomi hænger selvfølgelig også rigtig meget sammen med, hvor man bor. Det er der ingen tvivl om. Hvis du bor i udkantsområden, så har du som gennemsnit bare en dårligere økonomi. Det er en kæmpe udfordring for vores land. De mennesker med den laveste indkomst bor i den røde banan langs vestkysten.